Hej, Julia og Malou og jeg, vi er ved stranden, og vi har fundet nogle spændende sten. Og Julia, hun vil lige fortælle, hvad det er for nogle sten, hun har fundet. Vi har fundet sådan nogle her, der nærmest er hvide, gennemsigtige. Og så hvis man går ind i et helt mørkt rum og gnider dem sådan, så begynder det at lyse der, hvor man gnider dem sådan indimellem. Ja, og Malou, hvad har du fundet? Jeg har fundet sådan noget sølv. Glimmersten. Ja, og hvis man koger dem og sætter dem i noget koldt bagefter, så bliver det til guld. Ja, det er rigtig fint. Og jeg har fundet en svovkis, og det er sådan en, der dufter af tændstikker, er det ikke rigtigt? Ja. Og den brugte man i gamle dage til at eksportere, fordi man ikke havde tændstikker og lighter. Så tag en tur ud på stranden, her er rigtig mange spændende sten. Hej hej!